Velkommen til Jeopardy. Vi er kommet ind i studiet, skal vi jo til at lege vores spil. Og vores to deltagere er, og de vil selv præsentere dem selv. Patricia Blåbær Senderovitz, doktorgrad i astrofysik ved Cambridge University. Anton Rydahl, lektor i biokemi på Aarhus Universitet. Til at spillet i gang, skal vi jo have valgt vores første brik på Jeopardy-bladeren. Og ved I hvad, det har jeg tænkt mig at gøre. Og jeg tror, jeg starter med at vælge sjovt med gener til 1000. Og spørgsmålet, eller mere det I skal svare på, hvad er en profil, der kan fortælle om ens genetiske egenskaber og fortælle om sandsynlighed for forskellige sygdomme. Hvad er en DNA-profil? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Alt. Figurer til 1000. Sommetider sker der fejl med generne i kromosomerne. Der kan enten komme et gen for meget, så genet bliver for langt. Genet kan flytte plads fra den ene ende af kromosomet til den anden. Eller genet kan simpelthen bytte plads med et andet gen, så de kommer i en forkert rækkefølge. Hvad er casus relictia? Svaret er, hvad er mutationer? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Opskriften på et menneske til 1000. Og spørgsmålet lyder: forholdet mellem hvilke af de to alleler, der kommer til udtryk i fænotypen? Dude! Hvad er udspaltningsforhold? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Ja. Og du har valgt sjov med gener til 800. Og svaret lyder: et genetisk egenskab, der er bestemt af udelukkende recessive alleler og kommer til udtryk i hår, specielt i W. Og selve svaret går under titlen, når det går galt. Hvad er W-konstanten? Hvad er rødhåret? Pis! Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Du har valgt figurer til 800, og med det går vi over til den digitale. Denne figur viser, hvordan et gen spreder sig ned gennem en familie. Firkanterne symboliserer mænd, og cirklerne symboliserer kvinder. Er symbolet fuldstændig grønt? Er det et rask person? Er symbolet halv grøn, halv lilla? Er det en bærer? Er det syge gen? Er det en helt lilla figur? Er personen syg? Hvad er en nedarvningsstamtavle? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Og du har valgt opskriften på et menneske til 800. Og svaret lyder: krydses to recessive alleler, kommer den til recessive allel til udtryk i fænotypen. Hvad er recessiv nedarvning? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Du har valgt sjov med gener til 600. Og svaret lyder: en genetisk defekt, som ses oftest hos mænd, da det er bundet til kønskromosomet. Det ses, eller rettere ses ikke, på synet. Hvad er det mandlige kønsorgan? Hvad er farveblindhed? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Og du har valgt figurer til 600. Og med det går vi over til digitale hjørne. I profasen spiraliseres kromosomerne, og centrionerne bevæger sig mod hver sin ende af cellen. I metafasen bevæger tændtrådene sig ud fra centrionerne og placerer kromosomerne i cellens midtplan. I anafasen skilles de to identiske kromatider fra hinanden af tændtrådene, og de trækkes mod hver sin centriol. I telofasen dannes nye kernemembraner, og cellen deler sig i to datterceller i cellens midtplan. Hvad er mitose? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Og du har jo valgt opskriften på et menneske til 600. Og svaret er: krydses to dominante alleler eller en dominant og en recessiv, kommer den dominante allel til udtryk i fænotypen. Hvad hedder det? Hvad er casus relictia? Hvad er dominant nedarvning?
Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Ja, og du har så valgt sjov med gener til 400. Og svaret er, det der kommer til udtryk, altså noget der kan hjælpe os med at bestemme den genmæssige sammenhæng. Hvad er fænotype? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Og så går vi jo videre til det næste spørgsmål, som er, du siger, skal være figur 400. Og til det, der har vi en lille tegning. Og spørgsmålet lyder, hvad viser den her figur? Og det vi kan sige om den, det er, at de store, eller de dominante gener er skrevet med store bogstaver, og de små bogstaver viser recessive gener. Og så har vi selvfølgelig en kvinde og en mand her. Og hvad er det så, vi har her? Hvad er et krydsningsskema? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Og du har så valgt opskriften på et menneske til 400. Og svaret lyder, der egenskaber nedarves gennem de kønsbundne kromosomer. Hvad er kønsbunden nedarvning? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Nu har vi jo så kun 3 præg tilbage. Og af dem har du valgt sjov med gener til 200. Og svaret lyder, det er genetisk kode for et egenskab. Noget, der kan hjælpe os med at forklare de forskellige egenskaber. Hvad er genotype? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Nu er vi så nået til det sidste spørgsmål i figurer, som du har valgt. Og med det går vi over til det digitale hjørne. I denne proces udveksles generne mellem de 2 kromosomer i profase 1. Derved vil de kromatider, som opstår, være gener fra både det ene og det andet kromosom. Hvad er underkrydsning af kromosomer? Hvad er overkrydsning af kromosomer? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Og det aller sidste spørgsmål er disse kromosomer, der ikke er kønsbundne. Og hvad er det, det kaldes, når egenskaberne nedarves med disse? Hvad er autosomal nedarvning? Det er jo også rigtigt. Men nu til det næste spørgsmål. This is Jeopardy! Og så er det jo tid til bonusspørgsmålet. Og jeg har jo bestemt for jer, at I er i begge to, så jeg tager alle jeres point på dette spørgsmål. Og spørgsmålet lyder, hvem er 5 gange Jeopardy-mester, skolelærer på et gymnasium og bare ekstravagant sej person? Mit svar er, hvem er Marianne? Mit svar er, hvem er Werner Nielsen? Eller bedre kendt som Kai Werner Nielsen. I am smoking on that gas. Life should be on Cinemax. Movie. Bought my boo. Bigger tits and a bigger ass. Who he's not I. I smoke strong. That